Det er ikke sportspræmier. Ja, der er jo snart med Bjarne. Ja. Jeg skulle høre noget angående en pokal. Ja. Fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge. Den skal i hvert fald være stor. Ja. Der er ikke en mand, man kan tale med, men nu er det ikke, fordi det er noget med noget, men... Jo, det kan du godt. Jamen, det lyder ja, godt. Lige et øjeblik. Tak skal du have. Ej, noget dejlig musik. Det er Ole. Dag Ole. Nu skal du høre, jeg skulle bruge... Det var ikke, fordi jeg ikke ville snakke med hende den anden, men det er sådan lidt, du ved, tys, eller hvad man skal sige. Det er måske ikke lige noget for kvinder, det vi skal snakke om nu. Du har prøvet. Jeg skal have lavet en pokal, du ved. Vi har sådan en fast tradition, du ved. Vi er nogle gutter, der render rundt på nogle byture og noget, og så... Ja, så knipper vi nogle damer en gang imellem. Og der er så Ole, som... Skal jeg selv den bedste familie, ikke? Ja, det er det. Og så Ole, han er så den, der, hvad skal man sige, har været mest omkring i år, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Jo. Og så vil vi jo godt give ham sådan en pokal her, jo, lidt efter nytår, jo. Fordi så nu er året afsluttet, og han er ligesom den, der er kommet i bonusrunden flest gange, hvis du forstår. Jo, okay. Og så skulle jeg høre, hvad sådan en rimelig prangende og flot pokal, den kostede. De findes i alle mulige fristeger. Det gør de. Jeg har en til omkring 4-5.000. Skal være så stor? Ja, det må jo sikkert være størrelsen, vel? Det er jo også smørrelsen og gørrelsen, men altså, måske en, der var flot, men lille, ikke? Ja. Ligesom, ja. Men hvad ligger de i sådan cirka? Der skal også skrives lidt ind i og graveres. De koster for et par 100 kroner op efter til et par tusind, for de også vi har. Okay. Jamen, det lyder sgu lækkert. Har I åbent i dag? Ja, det har vi. Det har I. Ja. Og hvad tid lukker I så? Klokken 7 i aften. Åh, det var lang tid. Ja. Er der salg i pokalerne her mellem jul og nytår? Nej, det skal ikke komme. Der er jo årsafslutning. Der er jo oprydning sådan lidt over det hele, ikke? Nå, ja, jo. Men så kan det være, at I skal komme ned og kigge på et par pokaler, jo. Jamen, du er velkommen. Jamen, tak skal du have. Selv tak. Hej.